Ah, sikke en dejlig dag. Godmorgen, William. Har du sovet godt? Endelig har jeg fået smurt min ostemad. Lad mig gå ud og lufte, William. Så William, nu skal du luftes. Kom med. Køler. God hund. Kom her. Kom her. Dygtig hund. Du skal også komme med. God hund. Okay, lille hund. Kom her, lille hund. Kom, William. Bliv. Ej, hvor sejt. En kiste, men jeg kan ikke kigge ind. Au, nu bløder jeg jo. Nu kan jeg gå hjem og få noget plaster på. Kom, William. Bliv der, William. Hov, det vil være nat, så må jeg hellere gå i seng. Åh, sikke en dejlig dag. Nok hellere gå i seng. Åh, sikke en dejlig natsøvn. Nok hellere gå ned og opgradere mit hus. Her har jeg tænkt mig at bygge mit hus. Ej, nu er det mørkt, nu er det.